spørgsmål. Det kommer fra Niels, og det er i forhold til den video, du viste. Ja. Bruger du aldrig nogen form for smørelse på batteripolerne? Kun når jeg er helt færdig udenpå. I det her tilfælde var der ikke noget på dem her, og de stod egentlig også tørt og godt, og så der er ikke umiddelbart nogen grund i det her tilfælde til lige at smøre det, men man kunne godt gøre det, men aldrig gøre det før, fordi så glider de her poler eller de her polsko af. Ja, tak. Det er et spørgsmål fra Peter. Han har købt en brugt 30-fods motorvåd, batterier, der er afladte imellem sejlture. I løbet af vinteren har han tegnet oversigt over elsystemet. Det kan se på næste side. Jeg er oversendt til afladning af batteriomskifteren sidder forkert. Han har brugt 1+2. Jeg har lavet en ny tegning med forslag til ombygget system, og det er så igen næste side igen. Og så spørger han, om det nye forslag det er bedre. Lad os prøve at kigge på den. Det kan jeg her. Så det vender, det sagde Rasmus lige, det vender, hvad hedder det, skævt, eller hvad kan man sige, lagt ned. Det snakker vi om lige inden. Se, jeg skal lige stå rigtigt for det. Opsætningen i dag, er det nye? Og det tænker jeg også, når vi er i gang. Se, der har I borgpropelbatteriet. Hvis man starter helt op i hjørnet borgpropelbatteriet, plussen igennem sikring, og så suser den ud til igennem en ny afbryder. Det er afbryder C til borgpropel i stævnen. Den har blivet afbrudt, når båden er forladet. Så det er sådan set fint, kan man sige. Den der del, så kan borgtrosteren ikke aflade noget som helst. Hvis vi så kører nedad, eller til højre bliver det, så har I en afbryder B, det er oppe i styrepulten, og den afbrydes, når motoren ikke kører. Og så kan vi køre videre nedad, og så har I et startbatteri, og så har vi et forbrugsbatteri, og der sidder sådan en batteriisolator imellem dem, og der I kan se, der sidder 2 forbrugsbatterier. Og så skriver han så, at der er nogle ulemper, og det er, at man skal huske at afbryder B, som er, det er den der er. Hvis styrepulten og motoren slukkes, for at borgpropelbatteriet og startbatteriet ikke aflader hinanden, da det ikke er isolator mellem dem. Ved landstrøm skal man huske, at afbryder B skal være tændt, ellers lades borgpropelbatteriet ikke. Man kan sige, at ulempen ved den her konstruktion, det er, at nu har I fået jeres starterbatteri sat direkte sammen med borgpropelbatteriet. Og det er ikke særlig hensigtsmæssigt, når de står langt fra hinanden. Nu har I virkelig, når den der afbryder B, den er lukket, så har I jo bare en startbatteribank. I har også den ulempe, at hvis man bruger borgpropellen og skal bruge den meget, så bliver starterbatteriet afladt. Så det er en god ting, eller det har man næsten også altid motoren, altså hovedmotoren kørende, når man bruger borgpropelbatteriet. Så kan I se, så sidder der en starter og en generator. Og den der afbryder A, det er sådan en trepunkts, dem der, som jeg ikke er meget for. Den står i stilling 2 ved drift, og på off, når båden forlades. Så det der kan være problemet her, hvis nu vi tager generatoren, nu er vi ude at sejle, så generatoren kører, og den laver strøm selvfølgelig, den går forbi starteren, det er helt normalt. Så går den ind til den der batteriswitch, og den står så i stilling 2, så nu går den ned og lader på forbrugsbatteriet. Og så kan man sige, så når det er helt ladt op, så er der en isolatoren, som formentlig så åbner. Og hvis det nu er en ældre isolator, så kan det være, at der kun er 0,5 volt, måske lidt mere, det kan også være mindre. Over den, så får man ikke startbatteriet ladt helt op. Det gør man kun, hvis man sætter switchen deroppe i stilling 1 eller i 1+2, så lader man på alle batterierne. Men der er ikke så noget i det her, man kan sige, borgpropelbatteriet burde heller ikke aflade startbatteriet, hvis de ellers begge to er i orden, selvom den der afbryder B er lukket. Det er bare ikke særlig hensigtsmæssigt og ikke at have et skiller imellem dem, kan man sige. Fordi at hvis borgpropelbatteriet enten, det kan være det, hvis det er dårligt, det er en ting, men også hvis borgpropellen kører meget, så er det ikke sikkert, at man får startbatteriet ladt helt op. Og så har I også ret meget strømtræk igennem den der switch og så videre, når det kører. Lad os prøve at se på den næste. Jeg har en monitor, som jeg lige står og kigger på. Til det nye opsætning. Hvis vi igen starter borgpropelbatteriet, så har vi igen en sikring og en afbryder C, som man afbryder, når båden forlades, og så kan borgpropellen ikke køre.
Og det er faktisk rigtig godt. Det er også ligesom før. Og så sidder der nu en afbryder B ved styreputten. Den er altid afbrudt, aktiveres kun kortvarig i nød ved flat start eller borgpropel batteri. Og ellers så sidder der nu en isolator mellem dem. Og det kan være, det er rigtig fint, fordi så kan man sige, så er isolatoren for at borgpropelbatteriet først bliver ladt op, når startbatteriet er helt opladt. Og så har I, lad os tage startbatteriet igen. Og der tænker jeg, at der er måske en ulempe, og det er, at generatoren vil jeg hellere have, den kunne godt have den direkte på batteriet, men mange gange så er det faktisk lavet på den her måde. Det der kan ved nogle generatorer være problemet, hvis man får afbryder D, så står generatoren bare og føder spænding ud, og det er der ikke alle generatorer ved, der kan holde til. Men ellers så er det jo tit lavet på den måde, at generatoren og starteren sidder på motoren, og de sidder bare på samme kabel, og så hen igennem hovedafbryderen. Og der er ikke nogen sikringer, og det plejer der ikke at være til motoren. Og så har vi vores kæreforbrugsbatterier, og der sidder en isolator imellem, og der er også en nødkobling igennem dem. Det er sikkert også en Vitron, det har de. Og så har vi de 2 forbrugsbatterier. Og det står også den der 3-vejs omskifter, sidder den der. Den er væk også. Ja. Der er stadig 2 afbrydere, som ikke skal gøre noget forkert ved en fejl. Isolatoren startbatteri skal have mulighed for nødkobling i tilfælde af flat startbatteri. Og så skal der tilkøbes et stykke isolator og så et par afbrydere for at lave det der. Men det ser fornuftigt ud, og jeg synes også, det er en bedre løsning. Jeg hader de der 3-vejs omskifter, netop fordi man enten kan komme til at aflade begge batterier, hvor man ikke er opmærksom på det. Så det der, det er faktisk, det ser fint ud. Det nye billeder, synes jeg. Det er så ikke sikkert, at det kan godt være, at dit afladelsesproblem, det ikke er blevet løst, men det finder du ud af. For det kan jo være et eller andet, det kunne være et dårligt batteri, der sidder et eller andet sted, der aflader. Det kunne også være et eller andet, det kunne være en ledningspumpe, det kunne være et eller andet elektronik, der står og kører hele tiden. Det der udfordringen er, at lad os bare sige, at du har et eller andet, der står og bruger, lad os bare tage en ampere. Det er jo ikke særlig meget. Men er det nu over, lad os bare sige en uge, så er det jo, hvis nu vi siger 5 dage, 5 gange 24, det er 125 timer, sådan cirka, sådan en 5 dage. Så har du faktisk afladt totalt et 125 ampere-timers batteri, og selvom du har dobbelt batteristørrelse, så vil de også være langt nede. Så det kan sagtens være et eller andet, der på den måde sidder og bruger en lille smule strøm, der aflader. Eller, som vi siger, dårlig batteri. Og så har han fundet den der isolator, skildret som har den der nødstrøms. Og det er fuldstændig rigtigt. Et problem, der kan være, det er den lille af den. Så den der nødstartsfunktion, jeg ved godt, de skriver det, og jeg bruger den tit selv, men jeg bruger faktisk stort set aldrig den der nødstart. Og det er fordi, det er ikke sikkert, at du på 120 ampere kan starte motoren, og så kan det være, at man får noget ødelagt. I stedet for, der foreskriver Vitron også, at der sidder en 120 amperes max, 120 amperes sikring i serie med den. Så det er ikke sikkert, at den har den der funktion, hvis det er en lidt større motor, du har. Og jeg har som sagt ikke brugt den til noget. Men man skal huske at sætte, der er en minuskobling, som I kan se. Batteri minus, det er også et af de her spadestik. Det skal man huske at sætte på. Men ellers, jeg bruger næsten altid dem. De der. Hvis det, og så har de nogen, der er større også hos Vitron. 200 og 300 ampere har de også. Og det skal vi lige overveje.